Hej, jeg hedder Karoline, og det her er Glem Google spørg Krifa. Der er nogen, der spørger, skal jeg tjekke mine mails i weekenden? Som udgangspunkt nej, med mindre der står i din kontrakt, at du skal være tilgængelig. Så bliver der spurgt, hvad gør jeg, hvis jeg bliver syg på en fridag? Du skal kun melde dig syg, hvis du skulle have været på arbejde. En fridag er din egen, så her behøves der ikke en sygemelding. Så bliver der spurgt, må min chef bede mig om at tage make-up eller piercinger af? Det må de gerne, men kun hvis der er en saglig begrundelse for det. Det kunne fx være hygiejniske årsager, sikkerhed eller virksomhedens image. Det skal dog tydeligt kommunikeres. Så bliver der spurgt, kan jeg få løn under barsel? Du har ret til barselsdagpenge og i nogle overenskomster også fuld løn i en periode. Så tjek din kontrakt eller spørg din fagforening, hvad der gør sig gældende for dig. Der er også en, der spørger, skal jeg selv betale for kaffe og snacks på arbejdet? Kaffe og snacks er ikke nødvendigvis betalt. Det afhænger af arbejdspladsens politik. Så bliver der spurgt, må min arbejdsgiver overvåge med kamera? Ja, men kun hvis der er en saglig begrundelse for det, og du er informeret om det. Overvågningen skal ske under klare regler og f.eks. ikke i et omklædningsrum. Så er der en, der spørger, skal jeg bruge min egen bil til arbejdet? Arbejdsgiveren skal som udgangspunkt dække transporten eller stille en bil til rådighed, hvis det kræves for, at du kan udføre arbejdet. Dog tjek din kontrakt for at være sikker på, at der ikke er andet aftalt. Så bliver der spurgt, hvad gør jeg, hvis jeg bliver uvenner med en kollega? Fortal med din leder eller gå til HR-afdelingen på din arbejdsplads. Konflikter skal tages alvorligt, og du har altså ret til et trygt arbejdsmiljø. Så bliver der også spurgt, hvad gør jeg, hvis jeg ikke føler mig tryg på arbejdet? Så er det vigtigt at få det sagt til din leder eller en arbejdsmiljørepræsentant. Arbejdsmiljøet skal være trygt og sikkert. Så bliver der spurgt, kan jeg blive fyret, hvis jeg er for meget syg? Ikke bare sådan. Det skal være en langvarig og dokumenteret sygefraværsperiode, og den skal vurderes individuelt. Så er der en, der spørger, må jeg spørge om lønforhøjelse som ung arbejder? Ja, du må altid spørge om lønforhøjelse. Det handler om at få taget en god snak med sin arbejdsgiver, hvor man har forberedt sig godt. Så bliver der spurgt, skal jeg finde min egen afløser i ferier? Nej, det skal du ikke. Det er arbejdspladsens opgave at finde en afløser, hvis din ferie er blevet godkendt. Så bliver der spurgt, må jeg filme på mit arbejde til sociale medier? Kun hvis du har fået tilladelse til det. Mange steder er det faktisk forbudt med hensyn til GDPR og arbejdsmiljø. Og så husk, at hvis du har fået tilladelse, er det stadig altid en god idé at spørge dine kollegaer om lov, inden du poster noget på sociale medier, hvis de fremgår på materialet. Så bliver der spurgt, kan jeg godt søge hjælp hos min fagforening, selvom jeg først lige er blevet meldt ind? Det kan du godt, ja. Dog kan din fagforening kun hjælpe dig med hændelser, som er sket, mens du har været medlem. Så bliver der spurgt, må min chef give mig opgaver uden oplæring? Hvis opgaverne ligger uden for din faglighed eller tidligere erfaring, skal du have en ordentlig introduktion. Så spørger nogen, hvad gør jeg, hvis jeg ikke kan nå mine arbejdsopgaver? Fortal med din leder hurtigst muligt. Du har altså ret til at få sagt fra, hvis arbejdsmængden er urimelig eller skaber stress. Hvis du sidder med et spørgsmål, som ikke er blevet besvaret, så husk, at du altid kan få hjælp som medlem af Krifa. Alt du skal gøre er bare at scanne her, og det er gratis at være medlem, når du er under uddannelse.